Nu skal du have et værktøj til at arbejde med din indre tilstand. Der er masser af situationer i vores dagligdag, hvor vi har brug for at være kraftfulde, have kroppen med og nå helt ud til kanten af rummet. Og da er det fantastisk at have sin indre Harley med. Så start nu med at stille dig ud på gulvet og lav den her øvelse sammen med mig, så du får justeret på din indre tilstand og får masser af kraft ned i kroppen. Start med at forestille dig, hvordan det er at sidde på den her Harley. Kravle op på den, sæt dig og skrivs på den, kom ned i lænden og have den der følelse af at sidde på sådan en stor, skinnende, nypusset fætter her. Tag armene op, så du er klar til at tænde for gashåndtaget og have den der kropslige følelse af virkelig at sidde ned i din krop. Visualiser så, hvordan det er at køre ud over motorvejen, ud over landevejene, se solen skinne, mærk varmen på kroppen og få energien fra hestekræfterne og fra naturen. Og gå ind i den følelsesmæssige tilstand af det. Hvordan er det at føle friheden og kraften og den power, der er i det? Og det vi så mangler, det er at få tændt op for motoren her, så drej på gashåndtaget, få kraften ned i kroppen i gang. Så tænder vi for den, og så siger den... Hvordan det giver dig energi, hvordan det giver dig power, hvordan din indre tilstand bliver justeret, så du er klar til at gå på.